De første par sekunder, der tænkte jeg, hvad fanden foregår det i dit hoved, mand? Det er faktisk sket 2 gange, hvis jeg skal være helt ærlig. Du kender garanteret godt situationen. Det er en god dag. Alt går efter planen. Du har det godt. Og så sker der alligevel pludselig noget, der får alle til at grine af dig. Det sker i skolen, på gaden, derhjemme. Og det sker altså også for de allerbedste fodboldspillere. Følte du dig dum? Nej, det gør jeg ikke. Jeg følte mig sjov. Det er kikser som den her, der gør det sjovt at se fodbold. Men for dem, der sørger for underholdningen, er det ikke altid lige morsomt. Så da jeg hopper over, så hænger min støvle fast i banden, og så vælter jeg forover. Men jeg giver ikke slip på bolden, og så knaller jeg hovedet direkte ned i jorden. Det var lidt pinligt. Jeg får sidst fod på 2 bolde, som går i mål, men desværre i eget net, så det var træls. Man har mest lyst af alt til at måske finde en skovl og så grave sig ned i et hul. Det var træls. Det er sådan med brøler, at nogen er bare sjove. Andre er lidt mere alvorlige. Og det er de sidste, der er sværest at komme sig over. Jeg husker det første, jeg tænkte, det er bare løgn det her. Det sker simpelthen ikke. Lige først var det sådan lidt uvirkeligt, at det egentlig var sket, ikke? Fordi man tænkte, så store fejl laver man bare ikke. Men det gjorde man åbenbart. Ja, altså der føler jeg med Rune Petersen her, det må jeg sige. Den er frygtelig, den der. Det ligner noget, jeg kunne have fundet på. Ja, det var en eftermiddag. Hvis du engang brænder en kæmpe chance, eller koster et mål, er der kun én ting at gøre. Find en ordentlig forklaring. De Adidas-bolde, de springer altså en lille smule højere, end jeg er vant til med vores Select-bolde. Så den hopper direkte op i hovedet, og så ryger den ind i målet, ikke? Så det er jo sindssygt mål, ikke? Og så ellers bare kig fremad. Når den rammer i hovedet, går ind, ikke? Det er skide uheldigt, ikke? Som målmand, ikke? Man ser dum ud, og man føler, fuck ikke, det er noget lort, men man kommer hurtigt over det. Så næste gang du laver sådan en som den her, så husk på, du er ikke den eneste.